Oj! Oj! Ej, den slap. Gud, jeg vil også prøve noget helt andet end sortimene. Jeg har sådan en silen her. Yep, så er der fisk. Ej, fedt. Så jeg har spændt min bremse nu og fisker med noget hårdere bremse ind. Ah, den er god, den der. Godt fedt. Ja, så blev det tirsdag aften, den 28. maj. Og efter nogle dage med rigtig sommervejr, og sol og varme, så har vi fået noget gråvejr og noget regn og lavere temperatur. Rigtig fiskevejr. Jeg er på Nordsjælland. Jeg er et sted tæt ved Hornbæk, som jeg skal ned og prøve. Jeg har aldrig fisket der før, og det er spændt på. Spændt på, hvad det er for en kyst. Jeg kan se mørke skyer her, og det blæser egentlig pænt. Men jeg kommer til at gå nogenlunde i læ her. Vinden er i sydvest. Og den her kyst, den vender sådan mod nord. En lille smule mod nordøst, måske en dag, så der kommer lidt vind ind på langs af kysten her, kan jeg se, men det er meget fint. Spændende. Det er jo meget sandstrand det her, men jeg kan se, der er nogle mørke områder ude. Der er et mørkt bælte tæt ved land her, men det går så ud og bliver noget meget bredere derhen til højre. Jeg kan se, at Hornbæk ligger inde i baggrunden, for enden af bugten her. Jeg er noget spændt på. Ja, det kunne godt ligne noget vadefiskeri. Og sidste gang jeg var ude, der synes jeg, min vade er som utæt. Det er jo ikke så godt, men det skal så lige be eller afkræftes den her gang. Nu må vi se. Musik. Skal lige rigge til. Jeg har taget min 10-fods Daiwa Shogun-stang i brug. Den synes jeg fortjener at blive brugt. Nu her med fiskeri på den åbne kyst og sandsynligvis lange kast og så videre. Nu må vi se, det er jo nok sandsynligvis hornfisk, jeg render i primært, men jeg håber da, at det kan altså gøre at finde lidt øret også her. Ja. Det kunne være fedt. Det kunne være rigtig fedt. Og jeg tror, jeg skal have noget tobisimitation på. Ja, der er jo noget vadefisk i det her. Jeg har også net med. Men det er jo fint. Det er jo fint. Der er jo sådan noget lavvand, noget at fiske over. Men
Jo, den er god nok. Der kommer vand ind. Jamen, de har da også lige holdt lidt over. De har været her. Det er flot. Så kan jeg se det. Skal jeg gå og vade her, så få vand ind? Det er da pissirriterende. De har så holdt det obligatoriske år, de vader ser også. De er fra april sidste år, så det er flot. Ja, ja. Jeg tror, der er hornfisk. Eller også så er det... De står godt nok meget højt, de tangbulk her. Meget højt. Det er også lidt tangbulk. Ja, nu er der afvandet fisk her nu. Nå, nå. Ja. Nu må vi se. Om det kan lade sig gøre. Det småregner. Ja, lige før jeg skal have den op, kan jeg mærke. Åh, hornfisk. Fedt. Okay. Åh, det var fint. Det gjorde ikke noget, den røg af sig selv. Godt at være noget. Det ser alvorligt ud, det der kommer der. Og det bevæger sig hurtigt. Faktisk. Det var det. Ja, det rumler altså. Jeg skal til at tåre den nu, tror jeg. Nu er man midt i hvert fald. Så det er ikke sjovt at stå i vand med en kulfiberstrang og rave op. Så er jeg sådan en om at komme ind. Og ned med stangen. Ja, uha. Det er helt sort, det. Det er faktisk flot, der kommer ind nu.
ser godt ud. Åh, ja. Det er sgu da fedt sted her. Så fik jeg testet de nye vaders. De er tætte. Helt op til maven. Det er sjovt, der var sådan en lille badekar der. Jeg prøver lige at kaste igennem det. Det er drengen også. Op med hitten. Nå. Men Lars og jeg, vi er mødtes på Sjællands nordkyst. Det er ikke så langt fra Hornbæk. Og det er faktisk meget tæt på det sted, hvor jeg fangede hornfisk for et par uger siden. Lige øst for Hornbæk. Men det er en anden type kyst. Det er en kyst med badekar og sandrevler. Og ja. Skal vi lige se, hvordan det her revleforløb det er. Fordi jeg vil gerne ud og kaste ud over det her mørke bælte. Jeg kan se længere ude. Stadigvæk 25 meter fra det, tror jeg. Der var nogle fisk, sikkert. Ude i det mørke bælte. Ja, ja. Det er det, vi skal ud. Jeg synes ikke rigtig, der er flere mørke områder derhen af, hvor Lars står. Der er en fisk på. Og så er en båd. Ja, har han ikke fisk på? Det tror jeg, han har. Det er jo, han er for langt væk til, at vi kan se det rigtigt, men jeg er sikker på, at han har fisk på. Jo, endelig jo. Det har han da. Masser af hundfisk lige herude. Fang du en? Ja. Fedt. Jeg fandt en kæmpe stor en. Ja. Var lige her?
bund herude af søvn, ikke? Jo, det starter her igen. Ja. Det er der. Jeg synes, jeg har hørt om den. Men det er sådan noget langt noget, de gerne vil have. Sådan nogle lange, slanke blink. Ja. Jo, det er det. Jo, det er et lækkert mørkt område, der kommer her. Igen. Tænk på at få noget at spise. Det er at finde et godt sted til en båd. Tror du stadigvæk på at tage en båd, Lars? Jo. Vi kan jo prøve. Nej, egentlig ikke. Så skulle det jo... Vi prøver bålet først. Hvis det så svigter, så nu skal vi prøve at gå tilbage. Du sagde, at der var en plads længere oppe i skoven der. Vi lige prøver at gå op på stien der, så ja. Det er en god idé. Ja, nu drypper det igen. Det er godt nok ikke... Så længe det ikke er mere end det her dryp, så... Ja, så går det nok. Man. Vi må hellere beholde fisketøjet på. Ja, det tror jeg også. Det er en dejlig aften. Det er en skøn aften. Og lunt. Ja, det er dejlig lunt. Og det blæser heller ikke så slemt som, som I her. Nej, det gør det ikke. Jeg kan godt lide det område her. Ja, det er lækkert. Det er fantastisk. Ja,